Må du egentlig gerne komme på YouTube? Julie. Oliver. Vi går igen, og det var det nu, vi skulle bruge den, hvis det var. Vi er på. Mor har vi ikke? Slukker et eller andet sted. Inde i huset. Mor? Jeg skal. Men det hedder, har vi ikke brugt meget lang tid på at bygge bålet? Jo, det har sådan Henrik har rykket det derhen i hver ark. Skal vi prøve at synge den her mudsommersvis her? Ja. Hurtigt. Hvor er han klar hen med sangen? Steffen, kom her. Vi skal synge. Clara, kom, vi skal bruge sangen. Der må det. Der skal synge. Mor, hvem lavede det der? Mor, det var når alle de andre var her. Mor, det var en anden dag. Ja. Amy, jeg filmer det. Ja, hvor de kan snakke. Over marken og strand, lader stemmen til hilsene triller sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi grænser dit navn, når vor høst er i